Denne vejledningen hjælper dig med at have fuld kontrol på opdrag, budgetter og indtægter. Du opdager trender i tide og når målene dine uden regneark eller komplicerede rapporter. Blitzsy viser dig akkurat det, du trænger, altid opdateret og tydeligt ved første øjekast. Projektoversigten fungerer også som din opdragsbok. Her ser du nåværende opdragsvolum sammenlignet med forrige periode, og hvordan du ligger an i forhold til budget og faktureringsmål. Vælg en widget for at bytte mellem absolut og relativ visning. Brug filtrene for at justere interval, gældende periode og status. Åbne et projekt for at analysere et opdrag i detalj. Aktiver rapporteringswidgeten for at følge fremdriften gennem hele opdraget. Med rapporteringswidgeten aktiveret, blar ned til tjenestene din for at se, hvor mye af budgettet som er brugt. I delen tjenester giver widgetene dig en oversigt over teamets nåværende ydelse. Brugere med rollen kontoejer ser direkte forventet indtægt. Alle andre ser bare tjenestene, de selv har leveret. Også her kan du bruge filtre for at sammenligne perioder eller begrænse visningen for eksempel til enkelte brugere. I delen fakturaer viser widgeten udviklingen i selskabets indtægter. Dette kompletterer billedet fra opdragsboken din. Styr virksomheden din med klarhed fra opdrag til fakturering.